Halløj. Velkommen til, Allan. Tak. Velkommen til lytteren. Velkommen til seeren, der sidder og kigger med. Ja. Og velkommen til gartneren. Andreas, du er med os igen. Hej, Andreas. Hej. Ej, den stemme, ikke? Den er fantastisk. Den er simpelthen bare sådan en, man fuldstændig falder ind i. Er det ikke rigtigt? Jo. Alvis, i dag, der er det sådan, at jeg vil lige starte med at rose dig, fordi du har fået nyt tøj. Ja, tak. Jeg har fået nyt tøj. Du har simpelthen og det skulle på i dag. fået helt ny uniform. Ja. Det er fantastisk. Tak. Vi kommer i dag til at lige at give en kort intro i forhold til, hvad der kommer til at ske i dagens program. Ja. Vi skal lidt dybt i dag. Nej. Jo. Jeg ved jo ikke så meget. Det er jo sådan, så vi skiftevis tager anførerbindet, og vi skiftevis ligesom finder ud af, hvordan programmet det skal foregå. Og jeg er jo anfører i dag. Ja. Det er mig, der har skræddersyet et program. Det skal lige siges, at vi gjorde det i går faktisk, at vi går på TikTok i ny og næ, og lige tager en live. Ja. Der sidder vi lige sådan og spørger lidt ind til råds, hvad folk de synes, og hvad folk gerne vil høre om. Og det er jo faktisk sådan, at vi sidder lidt i samme båd lige nu. Ja, vi gør. Siger man i samme bås eller i samme båd? Begge dele, tror jeg, vi kan bruge. Altså, vi kan gøre begge dele. Vi sidder i samme have i hvert fald. Ja, det gør vi. Vi har jo fået, jeg vil lige rose Andreas, inden at vi går til den, fordi der er jo simpelthen blevet sået træer. Der er blevet plantet planter. Men det skyder op. Det skyder. Altså, bruger du gødning, Andreas? Jamen, når I kalder mig gartneren, er jeg jo nødt til at sørge for nogle flere planter, ikke? Ej, hvor er det fantastisk, mand. Men altså, kort intro om dagens program. Ja. Vi sidder i samme bås, samme båd. Det gør vi. Det er jo sådan, Alvis, at vi begge to er alene hjemme. Vi er alene hjemme, ja. Det er det, programmet hedder i dag. Det er alene hjemme. Vi er jo simpelthen fraflyttet vores henholdsvis kærester og koner. Ja. Og vi bor for os selv nu. Vi bor for os selv. Haft eddermame. Har du nogensinde boet for dig selv? Nej, det er første gang, jeg skal bo alene. Er det rigtigt? Og det er, jamen... Har du aldrig boet jeg alene? Jeg har aldrig boet alene. Jeg flyttede Okay. direkte fra mine forældre over til Ninette. Over til Ninette der? Ja, det gjorde jeg. Og der boede I sammen i hvor lang tid? 9 år eller sådan noget, ikke? 9 år. Hold kæft. 2 børn og et ægteskab. 2 børn og et ægteskab. Ja. 9 års... Og det er stoppet nu. Hold da kæft, mand. Så... Det er jo en helt ny verden, der åbner sig op for dig nu. Ja, det er det. Og det er faktisk sådan... Jeg er sgu lidt usikker på det, faktisk. Jeg har aldrig prøvet at bo alene. Det kan jeg godt forstå. Du er... Hvor gammel er du? Jeg er 32. Du er 32, du har aldrig nogensinde boet alene. Jeg har jo førhen også været i en relation, der varede i over 10 år, hvor vi også boede sammen. Jeg har jo boet sammen med kærester over flere gange. Ja. Jeg har i mit seneste forhold boet sammen med Camilla i 2 år. Og nu skal jeg jo så også bo alene. Ja. Og jeg kan mærke, jeg har gået sporene før. Du glæder dig lidt, eller? Jeg ved sgu ikke, om jeg glæder mig, fordi jeg er jo også en tryghedsnarkoman. Jeg er kæmpe tryghedsnarkoman. Jeg elsker det her med, at der er nogen hjemme, når jeg bor sammen med nogen. Ja. Men jeg vil sige, at jeg kan også godt lide mit eget selskab. Det tager bare lige noget tid at omstille sig og finde roen i stilheden. Ja. Fanger du den? Roen i stilheden? Ja, det gør jeg, fordi jeg sidder jo lige nu i kolonihavehuset, og jeg håber jo lidt, at væggene faktisk kan tale. Ja. Jeg taler lidt med dem. Ja. Det må jeg sige. De svarer mig ikke så meget. Nej. Men du ved, fordi jeg har jo været vant til, der hele tiden alarmer, især når man også har børn og sådan noget. Ja. Og jeg er bare ikke særlig god til det der med, at der er fuld ro, og jeg er alene. Det er jo det. Altså i stilhed, der larmer det jo faktisk mest. Præcis, og det er nok, fordi jeg arbejder lidt herinde i hovedet. Ja, i hovedet, ikke? Ja. Det skal jeg lige vende mig til. Derfor har jeg også faktisk lagt det lidt et manus. Ja. Jeg har skrevet, det kan seerne se, det kan lytterne ikke, men jeg har faktisk skrevet en masse ting hernede. Fordi at jeg har sgu kigget lidt på udfordringer ved at bo alene. Okay, ja. Vi kommer både ind på udfordringerne ved at bo alene, men vi skal også finde goderne. Okay. Det skal ikke bare være sådan et program, hvor vi sidder her med tårer i øjnene og omfavner hinanden. Nej, sådan noget følelsesporno. Det gider jeg sgu ikke. Nej. Der bliver det maskulint også. Man bliver nødt til, og så må vi sgu arbejde os ud af situationen, ikke? Lige præcis. Det bliver vi nødt til. Lige præcis. Ja. Men det, jeg faktisk lige gjorde der, det var, at jeg lige sådan puttede mig selv i en prototype af en mand. Altså at være maskulin. Ja. Lod du mærke til det? Ja, du gjorde. Og det er fordi, at en af de første udfordringer, der kommer i det her, det er håndtering af følelserne. Ja, okay. Fordi, hvordan håndterer man følelserne, når det er, man lige pludselig går fra at have boet sammen med en i enten det er 2 år, eller i 9 år, til faktisk at sidde og være alene og være ked af det? Ja. Spørgsmålet om det er nemmere, når der ikke er nogen, der ser det. Det er rigtigt. Det er jo lidt tabubelagt at være ked af det som mand. Ja, det er. Er det ikke det? Jo, det tror jeg.
Det vil jeg sige, fordi hvad gør vi, når vi er ked af det? Sådan oftest, når man er mand, og man er ked af det, eller ikke oftest, jeg tror måske i billedet af det, det er, så bliver man mere vred. Ja, så bliver man sur. Så går man og grubler lidt, eller... Men græder man? Jamen, jeg tror, der er rigtig mange mænd, der siger, nej, jeg græder aldrig. Græder du? Ved du hvad? Jeg græder af helvede til. Har du grædt? Over det her? Ja, for helvede, det har jeg da. Okay. Og ved du hvad? Det vil jeg gerne stå inden for, for der er ikke noget bedre end at græde. Nej. Det er det bedste. Det er rigtigt. Fordi, altså, det der, når du kender det selv. Hvis du har grædt, hvad sker der bagefter? Jamen, så er man lettet. Ja. Så er man lettet, så er det kommet ud. Men jeg fik tit at vide af Camilla, at jeg græd for lidt. Jamen, det har jeg også fået at vide. Okay. Men det er også fordi, jeg tror, du ved, måske nogle gange, så skjuler man det lidt. Hvis der er nogen... Altså, det er jo tabubelagt at være berørt eller ked af det, hvis du er mand. Ja. Men det er faktisk meget rart, og jeg synes, det er forkert. Kom ud med det, fordi når man får grædt, du ved, du får renset luften, du kommer af med det, følelserne får frit løb, og ved du hvad? Så griner man faktisk bagefter. Jeg tror også, at... fordi det er faktisk også et af de punkter, jeg har skrevet ned, det er, hvor længe er det at være... Altså, er det okay at være ked af det? Fordi der er jo også sådan lidt... Jeg har for eksempel i min og Camillas relation, så har jeg sådan, du ved... Så har jeg godt kunne være sådan lidt negativ og brokke mig lidt over, at det var, at vi nu ikke skulle bo sammen. Og jeg synes, det var lidt nederen det hele. Og jeg synes... Altså, du ved... Jeg synes godt det var irriterende. Fordi igen, som jeg siger, jeg er en tryghedsnarkoman. Jeg kan meget godt lide, når det er, at man bor sammen. Og så lige pludselig, at man ikke skal bo sammen. Så på et tidspunkt sagde Camilla til mig, jeg synes, det er sådan lidt nederen, at du er så negativ hele tiden. Så det der spørgsmål i, hvor længe er det okay at være ked af det? Fordi det kan også gå hen og blive for whinet. Altså, ja, det kan det. Man skal ikke sidde og tude hele tiden. Der må jeg sige, der har jeg en ryggrad fra min mor, der har det sådan. Lad være med at sidde og tude hele tiden. Nej, kom videre. Men det, jeg tror, man skal, det ved jeg ikke. Altså, det er jo første gang, jeg prøver det, kan man sige. Så jeg er jo lidt på udebane. Du er lidt mere... hvad hedder det? Erfaren? Jeg er lidt erfaren inden for det her. Undskyld, du er ikke så men det er. Men det ved jeg sgu ikke. Altså, jeg kan bare huske, der var en altså det der med, når en mand ligesom oplever det her, tror jeg, så jeg havde det sådan lidt, og der var en rigtig god ven, jeg snakkede med, da det var lige op over, eller hvad man siger, det er jo noget, som dem tæt på mig måske godt har vidst, at der har været lidt uler i mosen. Ja. Nu vi er i haven, ikke? Jo, præcis. Men der var en ven, der sagde til mig, prøv at høre, fordi jeg ville rigtig gerne sådan, jeg var lidt sur, og det der med mine følelser var måske drejet lidt over, fordi jeg ikke rigtig kunne vise, jeg var mega ked af det, så blev jeg måske lidt sur. Og... Kristin. Ja, godt ord. Krigsparat. Fordi han sagde til mig, du må gerne gætte, hvem den ven er bagefter. Ja. Han sagde til mig, Jacob, prøv nu at høre, lad nu være med at erklære krig, fordi i krig, der kan man slet ikke bevare overblikket. Præcis. Og ved du hvad? Det var fandme rigtigt. Og det er det bedste råd, jeg har fået i hele den her, hvad skal man sige, i hele den situation, jeg står i. Ikke? Selv tak. Tak, Blok. Det var dig, der sagde det, mand. Det var mig, der sagde det. Og det var så rigtigt. Og det er fordi, at igen, erfaring, det taler for det, fordi jeg har også selv været krigerisk. Og nogle gange, så ønsker man også bare, at den anden har det helvedes til. Altså, ærligt. Så kan man sidde, og det er småligt, og det er barnligt, men ved du hvad, det er følelserne, der tager over. Ja. Og det har jeg selv prøvet. Og specielt, hvis det er første gang, fordi du har jo, altså, igen, du er 32, ikke? Jo, vi er jo nærmest, altså, vi er jo blevet voksne sammen. Vi er blevet voksne sammen. Vi er blevet voksne sammen. Så det er jo også den første følelse, du får af den her, sådan, at det, man mangler, eller man mister. Ja. Altså, at det er kæresten, man mister, og konen, man mister. Ja. Og derfor så tager fanden ved de her følelser her, men i krig, som jeg sagde, i krig, der tager man slaget, hvis det er, man ikke har et overblik. Det er rigtigt, det gør man. Og hvis man går hovedløst ind til en krig, jamen så tager man fandme slaget. Ja. Og for at svare lidt på det spørgsmål der, i hvert fald i min verden, så hvis du bliver i den der eller hvis du er i den der krigsførelse og krigstanker, så kommer du jo ikke videre til næste fase. Nej. Altså det er jo okay at være ked af det, så vis du er ked af det, det er sgu fair nok. Præcis. Fordi så får man gennemarbejdet det. Ja. Så kommer man videre. Giv plads til at være ked af det. Ja. Og så begynder at arbejde. Ja, ikke? og så acceptere. Acceptere situationen, fordi altså, det du ikke kan gøre noget ved, glem det. Gør noget ved det, du kan gøre noget ved. Og det er for eksempel det her, og det kommer vi også ind på senere, nogle gode fif til, hvordan er jeg selv, i min erfarenhed,
Kan man sige det i min erfarenhed? I min erfaring? Kvæg din erfaring. Ja. Kvæg min erfaring. Ja. Det var et flot ord, Ja, tak. Alves. Jamen, jeg har været tidligt op i dag. Selv Andreas er fuldstændig overrasket. What the fuck, man? Det var sgu meget godt sagt. Det er mere, synes jeg. Tak, Kvæg et eller andet, ja, det kan vi godt bruge. Kvæg er et godt ord. Ja. Men der kommer vi faktisk ind på nogle af de her, sådan, jeg vil sige, fif til, hvordan man ligesom kan komme ovenpå igen. Må jeg godt tage imod os? Ja, for helvede. Okay, fedt, mand. Fordi det er jo også det, fordi hvad gør man i sådan en situation? Vi to står jo i sådan lidt samme situation. Ja, det gør vi. Og derfor så bruger vi jo hinanden meget. Mm. Men vi bruger jo også hinanden så meget, så at nogle gange, så må man også lige være en hård kammerat og sige, hey, kom frisk, det sagde jeg til dig for nylig. Ja, det gør du. Det sagde jeg til dig for nylig, og det gjorde jeg, fordi at jeg synes, det er i orden at være ked af det, men jeg synes fandme også, at man skal lade være med at hænge sig for meget i den. Ja, men det hjælper også lidt. Faktisk så sagde du ikke, kom frisk, du sagde, hold nu kæft. Ja. Og gider ikke lige tage det lidt sammen. Nu gider faktisk ikke høre mere på. Ja. Og så var jeg sådan, jeg blev lidt offended lige for, hvad fanden siger han det til mig? Men så blev jeg også sådan, ved du hvad, så skal du også lige tage det lidt sammen. Ja. Altså, kom nu for helvede. Præcis, men det er fordi, at vi havde været meget inde på, altså, fordi igen, man bliver omfavnet af meget af de negative ting, og man bliver sådan lidt forblændet i det positive, og det, man savner, og hvordan tingene var. Og det får mig netop videre på det næste spørgsmål. Lå du mærke til broen, hvordan den ligesom blev sat der? Ja, det var flot. Ja, fordi, hvad savner man mest, når man bor alene? Nå, altså, hvad jeg savner? Ja. Hvad savner man mest? Nu skulle jeg til bare at hoppe i feltet og sige, jamen, det hele. Du ved. Men nej, altså, for mig vil jeg sige, jeg savner jo mine børn. Jeg har 2 børn, og det kan jeg godt mærke, det er rigtig svært ikke at blive kildet under tæerne om morgenen af Anton mere. Ja. Ikke at kysse dem godnat. Selvfølgelig er jeg stadig sammen med mine børn, og jeg er glad for, at mig og Ninette skilles i, hvad skal man sige, der er ikke nogen, der har lavet et eller andet utilgiveligt. Ja. Vi er simpelthen bare som 2 træer groet fra hinanden, ikke? Ja. Som et hjerte formet, prøv at høre den her, Andreas. Som et hjerte, der former sig på midten, det kan seeren se, så går hjertet jo også væk fra hinanden, men samles i bunden. Jeg var mere imponeret over Kvæg stadigvæk. Ej, hvor vildt, mand. Jeg prøvede. Jeg tror, at gartneren har været inde over, du ved, simpelthen at save det ene træ væk i mit forhold. Det er simpelthen, han har fældet det ene, mand. Det er sådan, det er sket. Men it is what it is. Jeg vil sige, det man savner mest, altså noget af det, som jeg savner mest, for eksempel, i mit... Du har jo ikke børn. Nej, jeg har ikke børn, så jeg har jo lidt en anden tilgang til det. Det er jo klart, der er noget, der ligger dybt i følelserne der, fordi der savner jo selvfølgelig også ungerne. Men det, jeg savner mest, det er, jeg savner sgu at have en at snakke med, og fortælle om min dag. For eksempel en dag som i dag, komme hjem og fortælle, at hold kæft, mand. Ja. Nede hos CBH Content Creators, mand, der er der simpelthen bare styr på tingene. Ja. Der har vi det simpelthen bare hyggeligt. Forhold til her. Andreas har plantet, mand, ikke? Altså, der er sørget for det hele. Kunne du ikke godt lige gøre Men det her med at fortælle om sine oplevelser i løbet af dagen. Og så jeg faktisk et program på et tidspunkt, som fik mig til at tænke helt vildt. Det var et engelsk program. Det var sådan noget Love is Blind eller et eller andet, hvor de skulle på nogle blind dates. Okay. Og så sad der 2 ældre homoseksuelle mænd og var på date. Ja. Og så siger ham den ene til den anden, de havde begge 2 haft en partner, der var død. Nej, okay. Så de sagde til hinanden, den ene han sagde sådan her, ved du hvad, det jeg savner allermest, ikke? Det er, jeg savner sgu en at lave mad til. Nå. Var det ikke sødt? Jo, det var det faktisk. Ja. Altså. Jeg elsker at lave mad, og jeg savner sgu en at lave mad til. Ja. Altså, det kan jeg sgu godt lide, det der sammenhold, der er i det. Men det er også røvsygt at lave mad til sig selv. Det er det. Altså, det er simpelthen så kedeligt. Det er det. Ja. Jeg vil sige... Du laver mad til mig lige nu. Jeg lavede mad til Alves i går. Yes. Dejligt. Ja, jeg lavede sgu en stor mandeburger til dig, med pomfritter og jeg hele pomfritterne. Ja, og jeg må spise din burger. Han vil ikke spise den. Han vil simpelthen ikke spise den. Altså, og sidste gang, der lavede jeg... Hvad fanden var det ellers, jeg lavede til dig? Det kunne du heller ikke lide. Jo, du lavede pølser, og jeg spiste den da. Det er rigtigt, men før det, hvad var det, du påstod, eller du sagde, du ikke kunne lide? Nej, det var tunsalat. Det var tunsalat, ja, men jeg er ikke så meget til fisk. Det kan jeg ikke lide. Kan du lide tunsalat, Andreas? Nej, jeg er heller ikke til fisk. Andreas, man. Nå. Ja. Du ved jo godt, jeg har profilet Andreas, inden han kom ind. Ja, jeg skulle sige, jeg var på lokum lige inden. Jeg overholdt ikke den der 15 sekunders regel, eller minutters regel. Godt, hvad savner jeg mest? Jamen prøv at høre, det jeg også savner mest, faktisk. Og det var noget, jeg måske ikke satte så meget... jeg vil ikke sige, at jeg ikke satte pris på det, men det var noget, der blev gjort. Okay. Camilla vasker altid tøj. Ja. Og sørge for, at der var ryddet op og sådan nogle ting. Så derfor så kunne jeg godt tænke mig sådan at spørge dig. Har du vasket dit eget tøj?
Jamen, det kan jeg godt, og det har jeg også. Og I griner, og det er fair nok. Og det er sådan, det vil Ninette også gøre. Der bliver sgu sådan lidt... Jeg kan sgu godt vende på vrangen og dele op i farver. 30 grader, ikke for meget slyng, du. Okay, vi kører 30 grader? Ja, medmindre din kogevask. Så skal den have mere, ikke? Jamen, så kunne jeg godt tænke mig at spørge om noget. Tøj heller. Og det gør jeg, men det er også fordi, at jeg har de fedeste maskiner fra Bosch. Jeg er jo sponsoreret af Bosch, Andreas, og derfor så har jeg jo simpelthen de fedeste selvdoserende. Vil du vaske mit tøj, hvis du elsker det så meget? Altså, det er jo ikke mig, der gør det. Det er min maskine, og jeg er simpelthen så op at køre over min maskine. Det er med selvdoserende sæbe og skyllemidler. Jeg bruger så ikke skyllemidler, men du ved, whatever, mand. Jeg kommer ud med en pose senere. Men jeg kunne godt tænke mig at stille et spørgsmål. Jeg skal lige have en... Nej, jeg vasker ikke så meget. Det er ikke en øl. Nej, det er ikke en øl, vi kører... Noggo. Ja, og så kan den raske seer lige tænke, hvad fanden, hvorfor har I skiftet øllen ud? Det er jo faktisk fordi, Blok, du har lidt med dem her. Jamen, hvem var det, der åbnede der? Det var dejligt sidste gang. Jeg har været så sød at tage en med til mig også. Ja, selvfølgelig. Vi glemte jo en øl til Andreas sidste gang. Det var super. Det var lige i starten. Vi skulle også lige mærke, om der var ikke stemning for det, og om der var kemi, mand. Der er kæmpe kemi, ikke? Mega kemi. Hvad synes I egentlig til seeren derude? Hvad synes I om Andreas stemme? Hvis I sådan lige skulle beskrive følelsen af Andreas stemme, hvordan ville det så være? Det kan I lige skrive. Ja, vi skal have lidt feedback på den. Hvor ofte, Alves, kom med noget, ja, skal man vaske sengetøj? Nu, du siger, du kan vaske tøj, mand. Kom så, hvor ofte skal man vaske sengetøj? Hjælp, Alves. Skriv det. Vi plejer at skifte hver uge, hver halvanden uge, cirka. Okay. Ja. Når man har børn, så sker der ikke så meget. Okay, men det er faktisk... ved du det, Andreas? Så ofte. Jeg mener, det var 14. dag, ikke? Man skal gøre det. Hvor er det skarpt. Ja. Okay. Fuldstændig korrekt. Nå, jeg vidste ikke, der var sådan en... Jo. Ellers så danner man støvmider. Okay. Jamen, så har vi jo været inden for raten. Andreas har fingrene op. Vil I høre en værre? Ja. Tæppet, I har i sofaen. Hvor ofte skal man vaske den? Det skal man sikkert sådan noget hver uge. Gøre tit, mand. Jeg sad i går... Okay, nu kommer jeg lige med noget. Jeg sad i går... jeg har jo hundetæppe. Og jeg synes, det lugtede en lille smule i går. Det er Camillas sofa. Hun skal have den med, når det er. Nej, okay. Sorry Camilla, men jeg skal nok vaske det. Hvad hedder det? Men jeg vil skyde på... Nu gætter jeg. Ja. Hver 4. dag. Hver 4. dag? Det behøver man ikke. Okay. Jeg siger hver uge. Hver uge? Nej, har I nogensinde vasket jeres tæppe i sofaen så meget? Nej, det var et ledende spørgsmål. Ja, men det var det. Man gør det jo aldrig. Nej. Men man skal faktisk gøre det mellem 1 til hver 3. måned. Okay. Ja. Men det er aldrig nogensinde nogen har gjort. Det er en fact, du kommer med det. Jeg var chokket, da jeg hørte det. Altså, helt oprigtigt. Ja, det var jeg da også. Du ligger sgu da i sofaen hver dag, mand. Jamen jeg bruger det aldrig. Jeg har aldrig nogensinde vasket det tæppe. Nå, er det tæppet, der bare ligger, det du ikke bruger, altså sidder på? Ja, det er bare det, der ligger foldet sammen. Ja, lige præcis. Ja. Okay, så er jeg med. Jeg bruger jo mit til hunden, altså så der ikke kommer hår i tæppet. Eller på sofaen. Ja. Det er der, okay. Nå, men så er jeg med. Ja. Okay, så det er et ubrugt tæppe. Hvor tit man skal vaske det? Ja, man kommer jo til at bruge det formentlig, men det kan måske lige med det eller et eller andet, ikke? Hvor tit... det var faktisk noget, jeg så. Det kan være, at du lige gider... Andreas sidder jo faktisk med computeren hårdere og er klar til at... Alle mulige mand. Og altså, gå på Google og hele... Ja. Og hele Molotjavsen. Hvor tit skal man udskifte sin hovedpude? Udskifte hele hovedpuden? Ja. Okay. Jeg så på et tidspunkt en video på TikTok, hvor at der var et eller andet med, at der faktisk står en udløbsdato. Hver 3. år? I hovedpuden. Nej, jeg tror sgu, det er oftere. Altså, ved du det? Eller? Nej, jeg ved det ikke. Det var bare lige en... men den kan du lige vende tilbage med... Må jeg komme med en lille ting i forhold til det der med tæppet og sådan noget? Nu lagde jeg jo mærke til, det er faktisk fordi, Ninette havde jo... Vi har nærmest lige fået en ny lejlighed, og den er blevet flot, og nye møbler. Vi har også lige bygget et nyt hus, Sådan er det nogle gange. That's life. Men der havde vi... Altså, børn, de kan godt svine lidt af grise, og især i den alder, vi har børn i, og det er sådan, at jeg havde et lille pænt tæppe liggende inde i sofaen, for ligesom at beskytte den nye sandfarvede sofa. Ja. Det kan jeg se efter, at jeg ligesom er flyttet ud. Det har Ninette fjernet. Og det tror jeg lidt, fordi at hun havde sagt, du kan bare få sofaen. Ja. Den er jeg sgu ikke så vild med. Nej. Men det var også hende, der havde købt den. Okay. Men hun var ikke så vild med den, så hun har fjernet tæppet nu. Okay. Så kan jeg få den og en pletrens til 8.000. Ja, men ved du hvad, der finder vi et samarbejde, hvis det skal du ikke tænke på. Så hvis der sidder en derude, der laver pletrens, så bare lige giv mig en DM. Ikke? Yes. Tak. Ja. Hvis du skulle lave, lige hurtigt, hvis du skulle lave en sexet
altså et sexet samarbejde med tæpperens, ikke? Ja. Hvordan vil du så sige, altså, at man skulle gå ind og købe tæpperens? Lad os sige, at tæpperensen hedder... hvad hedder det, Andreas? Kom med noget. Det skal hedde... Tæppeli. Ja, tæppeli. Tæppeli, som fjerner alle pletter fra sofaen. Okay. Du skal gøre det med en så sexet radio, altså Andreas stemme som overhovedet muligt. Jamen, det ved jeg ikke, om jeg kan, men jeg vil tro, den blev mere klam, måske. Nej, kom nu. Det er, fordi jeg er blevet single, så jeg har simpelthen fået pletter på min sofa. Så jeg har brug for lidt tæpperens. Eller så kunne man sige... Og hvad hedder det? Altså, den var god. Lad os lige prøve en til. Det kører du lige en gang okay, til. Men jeg er ikke så god til det. Jo, du er. Var jeg god til det? Tak. Jeg blev lidt akavet, kunne jeg mærke. Tæppeli. Fjerner også singlepletterne. Den var fed. Prøv den. Jamen, så skal jeg jo spille den, som jeg er. Ham, der sidder og... Ja. Sæt dig i sofaen, du er der. Goddag, hvis du er blevet single... Jeg elsker, du starter med goddag. Super fedt. Som alle reklamer gør. Hører man altid reklamer. Altid starter. Goddag. Vi tager det lige. Godt. Vi er klar. Hvis du er blevet single og har mange pletter på dit tæppe i sofaen, så ring til Tæppeli. Vi fjerner alle pletter, også singlepletterne. Ja, det var god, mand! Det var fedt! Hold kæft, mand! Hvis der er nogen, der hedder Tæppeli derude, ikke? Altså, jeg fik skjolder under armene. Jamen, det har jeg også. Den spiller bare big time, mand. Halløj, Tæppeli. Andreas, hvor ofte skal man skifte sin hovedpude? Ifølge Jysk, som jo selv er hovedpuder, og man kan tage deres ord for god vej, det skal jeg ikke kunne sige. Men ifølge Jysk, så skal en dyne skiftes mellem hver 5. og 10. år, afhængig af slitage. Men en pude skal skiftes cirka hver andet år. Okay, sygt nok. Jeg tror sgu, det var mere. Okay, det mener jeg var lidt inde at ramme det. Men det kan vi se senere. Ja, det tror jeg faktisk, du var. Men jeg tænker jo, jeg har jo den samme hovedpude, som da jeg flyttede hjemmefra, tror jeg. Det er også tendenseret til at være lidt modbydeligt. Ja, alle fjerne er bare knækket. Jeg fik simpelthen så meget skæld ud. Camilla, hun havde muskusdyner og hovedpuder. Okay, og fint skal det være. Overdrevet, og der var det sgu sådan, at da det var, jeg lå med den. Jeg fik altid skæld ud, fordi jeg krammer den afsindig meget. Altså, jeg er sådan helt, den bliver som en hund, der trækker, du ved, kurven sammen. Sådan gør jeg med hovedpuden, så hun sagde, at jeg ødelagde fjerne, der var i. Men rystede du den ikke bare? Den skal jo lige ryste, så jeg har lidt luft om morgenen, ikke? Ja, jo, lige præcis. Det går da nok. Hvor ofte, Alves, bør man støvsuge? Og jamen, der er jeg glad for, at vi er inde på den, fordi jeg føler jo lidt, at det har altid været mit take. Nu drillede I mig lidt med det der med at vaske tøj, og det er helt sikkert min kone, der har vasket, eller min ekskone, som har vasket tøj og stået for det, og det synes jeg er fantastisk. Jeg tager hatten af for hende. Hun vaskede også børnenes. Ja. Jeg er jo typen, der smider et par underbukser ud nogle gange. Altså. Lad os lige... Tilbage til, hvad du spurgte om. Ja, men det var fordi, at du fortalte en gang mig en historie omkring et par underbukser, du lige havde smidt, da det var, at du var på vej på arbejde. Ja, den er ganske forfærdelig. Skal vi lige have den? Ja, okay, vi skal jo være ærlige. Altså, det skal vi. Og det Andreas, er over hækken. Ja, Andreas, vil du selv fortælle den? Ja, det vil jeg gerne. Du slår en våd brud. Nej. Jo, men det er fordi, jeg havde lidt travlt. Mig og Blok arbejdede faktisk sammen på det tidspunkt i lufthavnen. Og jeg var sådan jeg havde sådan en 10-18-vagt, Emiratervagten kaldte man. Nu får du den, Andreas, og det er okay at grine, fordi det er pisse pinligt. Okay. Og det er bare sådan en, jeg håber ikke kommer videre. Det gør den nu, så shit. Men det er fordi, det var shit. Var det bare nederen, og det er sådan noget, man kan grine af. Altid Nette vil jo grine det der resten af livet. Ja. Og jeg vil bare... Hun grinede ikke den dag, men du er på vej ud af døren. Jeg er på vej ud af døren, så kan jeg godt mærke, jeg var lidt for sent på den, jeg skulle cykle på arbejde. Så tænkte jeg, pis, jeg skal... Så går jeg lige ud, sko på, bum, kan jeg godt mærke, at jeg skal slå en skid. Så tænker jeg, siger det. Tænkte jeg, det kan jeg ikke nå at holde til lufthavnen på det her. Så mig ind igen på toilettet, så havde jeg sgu lavet en lille våd brud. Og det sker, hvis mænd indrømmer eller siger, at de ikke slår våde brutter, det er løgn. Det gør vi. Problemet er bare, at jeg går lidt i panik og tænker, fuck det, de skal bare smides ud. Jeg smider dem lige ud. Jeg kan ikke huske, om det var i gangen, eller de bouncer ind i stuegulvet. Det er mange år siden. Men, det var i gangen. Ja, det kan godt være. Det, der er i det, er, at du forlader slagmarken. Jeg forlader slagmarken og går ind og tager et par friske på, og selvfølgelig lige har vasket og det hele. Jeg er klar igen. Yes. Og så er jeg bare rigtig, rigtig presset og travlt. Og jeg har jo tænkt med de der, dem smider jeg lige og går ned med gennem skraldehum, så er de væk med det samme. Fjerner alle beviser. Dem glemmer jeg.
Altså, han glemmer et sæt, altså et fully suited, eller shitted par underbukser inde på gulvet. Ja. Og hvem finder dem? Jamen, det gør Ninette. Ej, hvor er det vildt. Og det, der er i det, er, at jeg har jo fuldstændig glemt alt om det her. Så lige pludselig er det bare sådan, at jeg har fået 2 opkald, og jeg står og arbejder, vi hygger og knokler ude i lufthavnen. Står og arbejder, og så får jeg bare et par opkald, og jeg ser det ikke, fordi jeg er i gang med noget. Ja. Så da jeg tager den frem, så kan jeg godt se, der også er sådan, du ved, et par felter, hvor der står noget. Og den sidste, der står bare, føj, hvor er der klam, mand. men også, du ved, med lidt grinesmiley. Tænk, hvis det bagefter var, at du var kommet hjem, og der havde ligget et sæt trusser med en ordentlig landingsbane i, du. For satan. Det gør du ikke. Kvinder er jo bare meget klogere end os til sådan nogle ting. Ja, åbenbart. Altså, det er det, men du husker også skidt. Du husker dårligt. Det har du sagt til mig. Jeg glemmer rigtig meget. En fact omkring det her med støvsugning, bare lige for at holde fast i den, det er 1 til 2 gange om ugen skal man støvsuge. Okay, det ved jeg. Jeg støvsuger mere. Op, hvis det er. Jamen, det er 1 til 2 gange om ugen. Det er, lige nu kører jeg en gang om dagen i Kolo. Og det mener jeg dybt seriøst. Det sagde mig også sindssygt. Ja, men det gør jeg, fordi jeg har et eller andet. Altså. Ja, der er jeg sgu mere over i. Lige så snart jeg ser en af de der, ligesom man ser i westernfilm, som der kommer løbende hen over vejen. De der buske. Når jeg ser sådan et støvkorn, der kommer hen over mit gulv derhjemme, så ved jeg, at så er det tid. Så er det tid. Ej, jeg har også Vilma derhjemme. Jeg har min lille franske bulldog, og hun får fat i røde øjne, hvis ikke at... bilen også efter Vilma var med. Ja, det er okay, Vilma. Der er også plads til dig. Vi snakkede lidt om det her før med, at du havde skidt i bukserne og sådan noget. Fedt take-off. Tæppeli. Fjerner også plætnævnbuksen. Og Andreas, prøv lige at give dit take på en tæppeli. På tæppeli? På tæppeli. Hvad var det? Singlepletterne? Singlepletter, ja. Tæppeli fjerner også singlepletterne. Det er stærkt. Det er så godt, det er stærkt. Du har en fantastisk Du har simpelthen en stemme, man falder fuldstændig ind i. Ja, du har lavet mange reklamer, tror jeg, i radioen. Jeg har lavet et par stykker. Ja, det vidste jeg. Hvad skal lige have støvsuger? Ja. Miljøstyrelsen siger, at man anbefaler minimum støvsugning 1 gang om ugen i alle rum. Men hvis man færdes meget i et rum mere end andre, det kan være stuen eller et eller andet, så skal man gøre det oftere. Okay. Det vil det skrive. Ja. Okay. Og det vil sige, det gør kvinder også. Fordi kvinder siger jo tit til mænd, nu snakker jeg erfaringer, jeg vil sgu ikke hænge min kone ud og sådan noget, så jeg taler generelt her. Min ekskone. Undskyld, jeg skal vende mig til det. Det skal man. Det var fordi, du selv sagde før min ekskone. Sagde jeg det? Okay, ja, det gjorde fedt. Det gjorde det tror jeg sgu første gang. Det kan være, at jeg er kommet et step videre i karusellen. Du er kommet et step. Det er revolutionerende, Det er revolutionerende, mand. Sådan. Ja, jeg har også begyndt ligesom at... Altså, du lagde mærke til i går, jeg faktisk... Du ved, jeg skal sgu hjem nu, Blok. Jeg vil gerne hjem. Ja, det er rigtigt. Jeg vil gerne hjem. Du trækker dig, hvor at i starten, der var du sådan meget, der blev du hængende. Jeg blev hængende, ja. Til 1:00 om natten sad vi så Den Sorte Svane. Ja, det var også meget spændende, men det var også, fordi jeg ikke ville hjem. Jeg var træt, vi havde spillet fodbold, ikke? Du ville ikke hjem. Jeg ville sgu ikke hjem, du ved, det er utryg. Det var trygheden, jeg også savner. Det gør man. Ja. Anyways. Støvsugning. Ja, og der er det jo sådan med kvinder generelt. De mener jo, at vi støvsuger pisse dårligt. Og det gør vi måske også, fordi at det kan jo godt være, at jeg siger, at jeg gør rent en gang om dagen, men jeg støvsuger. Ja. Jeg tør jo ikke støv af og sådan noget. Altså. Jamen, jeg laver mandefinden. Ja, det er for at få... Ja, mandefinden. Ved du, hvad mandefinden er? Ja, kender I mandefinden? I cirkler. Der er jo flere mandefinder. Den ene er jo med støvsugning. Og det er jo faktisk, at man udgiver sig for at være dårlig til at støvsuge. Okay. Fordi så kommer kvinden til at sige, at du skal aldrig støvsuge mere. Nej. Det er et kæmpe fact til folk. Men det er det samme med vasketøj og sætte tingene i vaskemaskinen. Du kender mandefinterne lige præcis. Ja. Ikke til alle mænd, der sidder og følger med derude. Mandefinten. Lad som om I er dårlige til det. Camilla, jeg troede ikke, jeg kunne vaske tøj. Jeg er verdensmester til at vaske tøj og til at lægge sengetøj på mine dyner. Det kan jeg godt fortælle. Men det er jo også fordi, at det er mandefinten. Mænd og kvinder er jo også forskellige, så jeg nogle gange i det der, det er fint nok for mig at lave sådan nogle ting. Problemet er det der med, at jeg tit sådan også i generelt i forhold, jeg kan også se det, hvis man er hos en kammerat og hans kone er der eller noget, så er det der med kontrolgenet. Ja. Fordi at hvis du nu man har sagt, prøv, jeg skal sgu nok lige rydde af her og sætte i opvaskeren, så hvis du så kommer og tømmer den, så ser det ikke sådan ud, som da du satte det ind. Nej. Og der bliver sikkert også lavet en eller anden sætning med, hvorfor gør du sådan og ikke sådan? Ja. Jamen, det er lidt fordi, du ved, vi skal nok nå i mål. Altså, der er lys for enden af tunnelen. Jeg gør det bare på min måde. Ja, men der er sådan faktisk lidt OCD'et, fordi Camilla var altid elendig til at stille ting i opvaskemaskinen, synes jeg.
Og det er fordi, at jeg deler det jo op. Det er også åbenbart. Jamen, jeg deler det jo op på en sådan måde, at bestikkene, det skal jo ligge knive sammen, gafler sammen og skeer sammen. Fordi så når det er rent og det er vasket, så kan jeg tage det i et grab og lægge dem ned i de respektive pladser. På de respektive pladser. Det er sådan du skal sortere dem, altså du skal sortere det hele en gang alligevel jo. Nej. Du gør det bare til at starte med. Jeg gør det til at starte med. Ja. Så det er jo, altså om du gør det til sidst eller til at starte med. Nej, fordi der er jo flere skeer og gafler og knive. Når jeg nu i går har siddet og spist koldskål. Jeg spiste ikke koldskål i går. Alves var der også i går. Jeg spiste ikke koldskål. Jeg spiste is. Snickersis og guldhorn. Og guldkorn? Og guldhorn. Guldhorn. Det er den med flødebolle. Det vidste jeg ikke. Hvad hedder det? Lad os sige, at jeg spiser koldskål. Så tager jeg og stiller tallerkenen ned, og så lægger jeg skeen ned. Så ved jeg, hvor skeen ligger der. Modtaget. Næste gang, at jeg kommer og spiser en koldskål, bum, ned med den igen. Så ligger de sammen. Hvor der var Camilla sådan, så lægger hun ske og gaffel, og så bliver det sådan noget rod, når man skal stå. Og så sorterer hun det bare til sidst, tager en grab og sorterer den. Ja, men igen, men det var en af hendes dårlige vaner. Hvilket faktisk sender mig videre til dårlige vaner. Prøv lige at mærke til, hvor skarp en anfører jeg er i dag. Jamen, jeg kommer videre. Også fordi vi har kørt i 31 minutter nu. Vi har fået at vide, at vi er lidt langsomme. Jamen, det er vi også. Vi har sigtet mod 45. Jeg kan godt mærke, at det bliver 50 minutter i dag. Men det skal vi heller ikke kæmpe sig af. Vi plejer at køre en time og kvarter. Ikke? Og vi har det fedt. Men lad os køre videre så. Hyg for helvede. Vi hygger. Til seerne, vi kører videre. Hyg. Nu hygger vi. Så hygger vi. For de dårlige vaner, Alves mand. Hvad er dine dårlige vaner? Har du mærket, at du har nogle dårlige vaner endnu? Det kan være... Jeg har nogle dårlige vaner. Skal jeg starte? Ja, det må du gerne. Jeg har nogle dårlige vaner, som har været, noget, der har ligesom været i samtlige forhold og i samtlige bofællesskaber, jeg har været i. Og det er, at jeg tager mine sokker, og så leger jeg basketballspiller, altså fra sofaen. Så prøver jeg at se, om jeg kan ramme vasktøjskurven, til trods for, at den står inde i soveværelset. Ja. Altså, du ved, jeg kaster mine sokker, så tager jeg dem dagen efter. Jeg tager mit tøj af og hænger på stolene. Og nogle dage glemmer jeg at tage det, andre dage tager jeg det. Det kan være dårlige vaner, for eksempel. Er det sådan lidt... det var tarveligt sagt, det jeg skulle til at sige, men kan man kalde det sløvhed? Nej, det synes jeg ikke. Jeg vil sige, måske... overspringshandlinger eller sådan. Ja, eller konkurrencepræget, ikke? At man vil ramme den der forbandede vasktøjsko. Ja, min allerdårligste vane, det er at udskyde ting. Jeg udskyder alt til sidste øjeblik, og lidt over. Altså, når du er derhjemme, er det sløvhed? Kan det være rengøring og sådan noget? Nej, jamen det lige præcis der faktisk. Altså, det der med at støvsuge, det går jeg faktisk op i, fordi jeg er lært op af min mor. Ja. Min mor har opdraget mig, og min mor minder lidt om, hvis folk har set Olsen-banden, hvor de skal lave det der indbrud, hvor at de er hos hende der, den ældre dame. Er det kun ældre damer, der er med? Som gør rent, hver gang hun ser et støvfnuk. De lokker hende med et støvfnuk, hvor de sidder og vifter det. Ja, jeg kan godt minde så ser hun det der støvfnuk, og så skal hun lige over have en gibbernap, fordi nej. Hvad hedder den? Ved du det? Nej, det ved jeg ikke, men jeg tænker bare på min mor hver gang, fordi hun var typen, når hun så et støvfnuk, eller min far havde lagt avisen lidt skævt. Er du sindssyg, du? Det var lige før, hun skulle have en gibbernap og rydde op. Hvis man ved, hvad den Olsen-banden-film hedder, så kan man lige skrive det i kommentarfeltet, og så vil vi gerne kvittere med en Nokko, hvis det er, at man kan den. Lille konkurrence. Fedt. Jeps. Bare en enkelt dåse. Jeg har ikke særlig mange. Men nej, jeg tror ikke så meget. Altså, jeg er bare sygt dårlig til det. Altså, til at få ting gjort. Du ved. Er du tidsoptimist? Ja, men jeg tror også, det er fordi, jeg har jo... Det skal ikke være nogen hemmelighed. Jeg har en del diagnoser. Og ved du hvad, altså det der med... Altså når vi siger en del diagnoser, også bare så vi ikke lige tror, at vi sidder og snakker med en grøntsag. Altså du er diagnosticeret med ADHD. Jeg er ADHD, og ja, du ved. Ja. Jeg er der ligger en masse ind over det. Der ligger en masse ind over det. Men det der med... Jeg har ikke nogen tidsfornemmelse. Altså jeg kan huske, da jeg var yngre, var det sådan noget med... Du ved, hvis jeg skulle hen for... Ja, jeg kom med 20 minutter. Så var jeg måske på Østerbro og skulle til Dragør i myldretiden. Jeg kom i 20 minutter. Det ved alle godt. Ja, men jeg synes faktisk, det synes jeg, du er vokset med. Ja, det er jeg. Andreas, bor du alene? Ja, jeg bor med roomies, men... Med roomies? Ja. Har du dårlige vaner? Jo. Okay. Ja, masser. Er det nogen, du vil dele med os? Det kan vi godt. Jamen, hvor skal vi starte, skulle jeg næsten sige? Jeg tror, apropos det, vi lige har snakket om, det der også med at få ryddet op, er jeg absurd dårlig til. Ja. Altså, så rydder jeg helt op, og så alt pænt, og så går der 10 minutter, og så er jeg sådan lige, den her, den kan jeg godt bare lige ligge her, men jeg tager den lige om lidt, og så er der sokker, og jeg ved snart ikke noget over det hele, ikke? Det er jeg virkelig dårlig til. Okay.
Altså, jeg vil sige, efter... jeg hører jo stadigvæk Camillas stemme nogle gange. Du ved, ligesom bed mig om at rydde op. Okay. Ja, jo, men så gør jeg det. Ja. Den er meget højere. Højere. Ryd nu op, ja, det er, når jeg er kommet ind til stativet i stuen. Og det var sådan, what the fuck, man? Hvem sagde det? Hvem sagde det? Sukker på gulvet. Nej, hvor creepy også, altså. Ja, hvor det bare sådan, at jeg sidder og kigger på Vilma og tænker, er det dig? Og... Nej, det er mig. Så kører den bare. Nå, der er jo også... Der er jo også... Nu går vi fra det lidt, til trods for, at vi alle sammen sidder og har en fest, og vi har det skide godt. Ja. Konklusionen er... Det er jo faktisk... Vi har jo vendt det om. Ja, men det er jo det. Vi har taget arbejdsstøvlerne på, fløjlshandskerne på i haven. Vi knokler for at få et godt grin og komme videre, mand. Vi har skiftet frekvens. Yes. Ikke? Vi har skiftet frekvens, og det er det her med, at prøv at her... Når det er, man står i situationer som dig og mig lige nu, hvor det er, at man skal bo alene, så embrace it, mand. Ja. Find det positive i det negative. Ja. Nu lyder det sådan pisse-coachet, men det skal det fucking også være. Og jeg siger fucking, for jeg mener det. Ikke? Der handler det altså om, man rejser sig for det træ, man er væltet ved. Et beep ind der. Skal vi bippe den? Ja, men kom med den, for det var faktisk en fucking god point, du havde. Jamen, det er bare det her med, ændre din frekvens. Du kan kun gøre det selv. Man kan ikke forvente, at andre gør det. Præcis. Man kan snakke med sine venner, og man skal snakke med sine venner. Det kan du skrive under på. Prøv at høre, jeg føler altid, vi to har kendt hinanden rigtig lang tid. Vi to har været mange faser igennem livet. Og jeg synes bare, at det her er ligesom, det binder os... Altså, nærmest... Jeg vidste ikke, at vi kunne komme til dig nærmest. Forstå mig ret. Ja. Men det føler jeg faktisk, fordi jeg føler, at nu har vi også været nogle rødder i unge dage. Ja, du ved, præcis. Lidt, du ved. Og det er bare noget plattenslagerpis. Altså, fordi det her med, vi ligesom har åbnet nogle følelser op og sådan noget. Vi har hjerte. Ja, og det viser bare, at... For at komme med en rigtig god pointe, så viser det bare, at det kan man sagtens. Og ved du hvad, det er fucking meget mere macho, end at gå og sige, jeg kan ikke græde, jeg kan ikke dit. Prøv at høre, det er der meget mere, det er 10 gange hårdere at kunne sige, ved du hvad, jeg kan sgu godt græde. Ved du hvad? Det er 10 gange hårdere og mere macho. Det er i min verden. okay at græde, men det kan blive for meget at det tude. Det kan blive for meget, og man kan sige det sådan. Det er okay at græde, men det kan blive for meget at tude. Ja, man kan græde, til man har grædt ud, og ved du hvad, så bliver man nødt til at gøre noget ved det, for ligesom at komme videre i faserne. Hvis man græder sådan her, så skal man fucking lade være, og så skal man tage sig sammen. Det gjorde jeg, da jeg sad alene. Man er godt, altså... Ja. Lige når man er blevet såret, skal man fandme da tude igennem. Men man skal ikke hele tiden sidde sådan. Nej, men så rejser vi os. Altså, så på et tidspunkt må man skulle høre på sig selv, og så må man også tænke, hold kæft, hvor lyder det bare åndssvagt. Så rejser vi os som støv i aske med bar dolk og går ud i haven og slår græs, mand. Yes. Ikke? Pas på stenene så, jo. Det er pisse farligt, når de kommer flyvende. Goder ved at bo alene. Okay, ja. Fordi der er nemlig fucking... Jeg siger meget fucking. Men det er også godt. Fedt, mand. Hvor har du sagt? What? Hvor vildt. Prøv at sige. Okay, er vi klar, så siger jeg fucking nu, okay? Ja. Fucking. Hvor er det fedt. Nå, goder. Ja. Der er nemlig rigtig mange goder ved at bo alene. Og en af de ting, jeg har skrevet på min her, det er madsituation. Alle folk i parforhold kender til den her. Pis. Skat, hvad har du lyst til at spise i dag? Er det rigtigt? Er det bare mig? Altså, I sidder lige og 2 spørgsmålstegn, mand. Har I aldrig nogensinde spurgt jeres kærester? Det er fordi, du melder en ud, hvor jeg bare er mega modsat dig. Altså, hvorfor? Jeg synes, det er fucking lort, fordi jeg er ikke særlig god til at lave madblok. Nej, men det ved jeg godt, men jeg er mere over i det her med, når man skal tage en beslutning om, hvad der skal spises. Jeg er jo også typen, der ikke kan tage en beslutning. Det er din nette, altså, der så har styret de ting der. Okay. Jeg er bare glad for, at hun er pissegod til at lave mad og har lavet mad. Okay, så er det måske hende, der sidder faktisk nu. Og hvis du lytter med og tænker, det er ligneragtigt en af de grunde til, at det er, at vi ikke bor sammen mere. Hold kæft, for jeg glæder mig til, at jeg bare kan tage min egen beslutning. Det tror jeg måske. Altså, men det er jo fair nok. Vi er forskellige alle sammen, så har jeg været pissegod til nogle andre ting. Ja, okay. Jeg har været god til at rydde op efter en, når køkkenet ligner Gordon Ramsays bagefter, og simpelthen med kartoffelmos i loftet. Ja, men det kan da også godt ske, når det er, man står og snorer i baljen, skulle jeg til at sige. Men okay. Så jeg har skrevet ind som værende en gode ved at bo alene. Det her med, at man ikke skal tage højde for den anden person. Sådan vil jeg måske ellers sige. Man skal ikke tage så meget højde for den anden person. Det er rigtigt, man er jo mere fri. Men det er faktisk næste punkt. Okay. Det er friheden. Og jeg ved det jo ikke. Altså, Nej, det gør du ikke. Lavet lidt. Men det... Hold kæft, så bygger du broen.
Ja. Vil du mærke til den, Andreas? Det er jo mig, der har siddet. Ja, det er fandme. Det er simpelthen et samarbejde, mand. Det er et partnerskab. Sådan, mand. Ej, Andreas, jeg ved får godt også, en. det var sådan helt hul. Ja, den var lidt hul, ja. Det var Tysklands klap. Fordi friheden også. Ja, Vi ja. sad og snakkede om det forleden, du og jeg, fordi vi kørte en tur. Det gør vi jo også. Ja. Så kører vi lige en tur. Det Ja, giver en sgu også noget at køre en aftentur, specielt her nu om sommeren. Så har vi den sædvanlige rute, som man har kørt kraftet med igennem hele livet, skulle jeg til at sige, siden man fik kørekort. Lige op igennem Strandvejen. Bellevue deroppe, ikke? Ja, Knud Rasmussen, der står deroppe. Spejder udover. Lige præcis. Ja. Men friheden til, at man egentlig ikke lige sådan skal høre hjemme, er det okay, jeg lige gør det her? Eller du ved, jeg spiser ikke hjemme der, eller jeg kommer lidt senere hjem. Det er jo igen også for at finde noget positivt i det negative. Ja. Jamen, det bliver man da nødt til. Altså, det er jo man bliver simpelthen nødt til at prøve at komme videre, og hvordan er mit liv nu? Ja. Hvordan skal det være? Ja. Man former jo sin egen tilværelse på en eller anden måde. Det lød igen utrolig flot. Jeg ved ikke, jeg har simpelthen sovet så godt i nat. Former sin egen tilværelse. men det der er man sgu selv, man er herre i eget hus. Altså, hvis man vil lave en ændring, og så bliver man nødt til det, og finde glæderne. Altså, jeg står i en situation, jeg har aldrig boet alene. Jeg ved ikke, hvad fanden frihed alene er. Nej. Jeg har jo stadig 2 børn, så det vil sige, jeg er stadig forbundet på noget. Helt sikkert. Og det er jo ikke sådan, at mine børn er taget fra mig. Skal det lige siges her. Nej. Alt foregår i god ro og orden, og vi er gode venner, og der er mange ting, jeg stadig elsker ved min ekskone. Skal jeg bare lige sige. Så jeg skal ikke kaste hende under bussen, det skal slet ikke men du fører ikke krig. Nej, altså, der er ingen grund til krig. Det gør Camilla og jeg jo heller ikke. Jeg har jo simpelthen stadigvæk Camillas ting. Ja. Camilla er i gang med at få sin nye lejlighed, og derfor så samarbejder vi jo. Ja, man samarbejder. Vi samarbejder, vi snakker sammen, og der er pissegod kemi. Det er vejen til at komme bedst videre også. Det var et godt råd. Og for lige at færdiggøre den. Ja. Jeg skal til at lære alt det her med, hvordan fanden man lige gebærder sig, når man er alene, og det her med friheden. Det kan jeg også bruge tid på, og der skal jeg være lidt i hanke, fordi ellers så er jeg lidt bange for, at jeg godt kan ryge over i den der ADHD og tidshorisonten, der ikke eksisterer med, at du ved, jamen hvad fanden, du ved, så glemmer jeg at handle ind, og alle sådan nogle ting, så står man lige pludselig, så er ikke noget mad, og det skal jeg lige være lidt opmærksom på. Ja. Det kan jeg lægge mærke til, og det er jeg også opmærksom på, at jeg ligesom lige, du ved, har styr på tingene først, og så kan man søge friheden. Yeah. Men der skal lige være styr på en masse ting, og det skal der 100%, fordi når man har børn, skal der bare være styr på sådan noget. Det er klart. Ja. Det er klart. Der kan man ikke slække på nogen ting. Det skal simpelthen være snorlige. Jeg har jo en frihed, som jeg sætter enormt stor pris på ved at være alene, faktisk. Ja. Og det er faktisk lidt tilbage til de underbukser, du smed på gulvet før. Med prutte. Ej, fordi det er lige nøjagtigt det, vi skal... Og prutte. Ja. Prutte. Jeg har jo i mine forhold, i de forhold, jeg har haft i livet, der har mine kærester jo ikke hørt mig slå en skid. Ej, jamen det er også super mærkeligt. Det er super mærkeligt, det der. Aldrig nogensinde har de hørt mig slå en skid. Jeg vil gerne, Andreas, bruge dig til noget, for jeg mener jo dybt seriøst, at man faktisk kan blive syg af at holde en brud inde. Det kunne jeg vel forestille mig. Skal jeg prøve at undersøge det? Prøv lige at undersøge det. Ja. Og det tror jeg, det skulle du lade være med. Nej, det vil jeg sgu ikke. Jeg ved, du kan. Men det er også fordi, er der noget, jeg synes, der er simpelthen det mest uschammerende i hele verden, så er det kvinder, der prutter. Jamen, det er jo du er ikke en kvinde for fanden. Nej, men prøv her. Jeg vil sige det sådan, at jeg var på et tidspunkt i en relation, hvor det var, at hun ville gerne have, at jeg pruttede sammen med hende. Okay, ja, det skulle også lidt mærkeligt. Det var fucking ulækkert. Ja, det skulle lidt mærkeligt. Der var ikke noget bip på, men det var mega ulækkert. Det var mega ulækkert. Det er lidt mærkeligt der. Men er det ikke bare noget, man skal komme over? Altså, jeg er jo typen, jeg sørger jo for sådan ret tidligt i et eventuelt forhold at få pruttet. Gør du det? Så det er overstået. Er det rigtigt? Jeg er sådan 4-5. date. Okay. Så er der pruttet, og så kan vi komme videre. Okay. Hvad siger du til den? Nej, jeg er ikke så hurtigt. Jeg vil sige, jeg kan faktisk... Du skider bare i underbukserne i stedet for. Nej, det er sådan, tager bare og trækker plaster af på et tidspunkt. Bum, så er det bare, det skider bare i bukserne. Det var flere år inden, men jeg prutter helt sindssygt skide med åben dør. Det skal jeg højst sandsynligt lære at lade være med. Det skal du lade være med. Ja, men det er 10 år. Ej, nu er du alene. Det er sgu da en frihed ved at bo alene. Ja. Det er der, man kan skide med åben dør og se tv imens. Det har jeg sgu også gjort her. Det gør jeg skal holde øje med børnene. Altså, du ved, jeg kan jo ikke lade Anton rende rundt alene. Nej. Så er det med åben dør. Men selvfølgelig er man nogle gange sådan lidt... Du har også skidt med åben dør, mens din net har været hjemme. Ja, det har jeg sikkert. Og jeg må ikke kaste hende under bussen. Så jeg vil ikke... Men jeg vil gerne sige et godt minde, og det er fordi, jeg kan sgu huske min første prut foran hende. Det var en fejl. Det var en kæmpe fejl, og jeg blev sgu pinlig.
Det gjorde jeg faktisk. Det kan jeg da godt forstå. Jeg blev mega pinlig, fordi vi var slet ikke kommet dertil. Der går lidt tid, før manden kan slå en prut. Piger går med neglelak, vi kommer til at prutte som mænd på et tidspunkt. Men der er en buffer. Jeg tror, at der er mange... Og jeg hostede i bilen, vi kørte i bil, og så hostede jeg helt vildt. Jeg fik et eller andet galt i halsen, og så slog jeg bare en kæmpe prut. Og så kiggede jeg til, gud, det var kraftedeme for tidligt. Men så er det overstået, sagde jeg nemlig. Man skulle tro, det var dig, der havde født, ikke? Altså, hvis du også bare kan slippe en vind ved et host. Altså, der eddermame ikke meget knibeøvelse der simpelthen har holdt dig sammen. Det er der ikke ved et host. Nej, altså, det var sådan et eller andet, en mentors eller sådan noget. Jeg fik galt, jeg var ved at dø. Vi var ved at køre galt også, mand. Hold op, nu trækker du, nu er du livsfar. Før var det et host, mand. Hvad hedder det? Jeg hostede og slog en skid, ja, og det var mega pinligt. Nej, hvor er det vildt, mand. Jamen, jeg kommer jo altså fra et hjem af, hvor det er, jeg har heller ikke hørt min mor slå en prut. Altså, for mig var det sådan hvis vi slog en prut, jeg kan gøre det jo foran min familie, jeg gør det også foran venner, det ved du. Ja, er du sindssyg, mand? Nogen, du prutter fandme meget, mand. Ja, det gør jeg. Det er voldsomt. Men det er også fordi, at jeg bor alene nu. men du ved, jeg kommer fra et hjem af, hvor det var sådan, hvis man slog en prut, så fik man at vide, at det var ulækkert. Altså, lad være med det svineri. Jamen, ved du hvad, det skal man lade være med. Nej, det er jo forskelligt. Man skal også respektere, hvordan... det skal man skal respektere, men jeg synes, man skal holde det på et plan, hvor jeg kan også godt se, jeg kan godt være sådan en, men det tror jeg også lidt af sådan ADHD, det tror jeg faktisk, du ved, så er jeg lidt grænsesøgende. Jamen, jeg tror, præcis. Og det kan også blive for meget. Det kan det nemlig. For jeg tror, at der er nogle mænd, og kvinder måske også, som er lidt over i, at de tror, det er lidt sjovere, end hvad det er at slå en prut. Ja. Fordi jeg tror, der er rigtig mange partnere, der afskyer det. Ja. Altså, så er der nogen, der er sådan... så kan jeg godt lide at slå en prut, og så, når vi ligger under dynen, og så trække hovedet under dynen. Det der smadrer ulækkert, mand. Og fordi personerne griner af det, så er det jo stadigvæk ulækkert. Jamen, det er top underligt, og det kan jeg godt mærke. Der tror jeg lidt, du ved, at jeg har måske været sådan lidt over grænsen, og du ligger lige under. Man skal finde en god mellemvej, fordi alle mennesker gør det. Alle mennesker skal på toilettet, alle ellers bliver man sgu syg. Er det ikke rigtigt, Andreas? Jo, det gør da stærkt fra. God bro, du får lavet over til Andreas, fordi har du fundet noget på det? Ja, men ikke... Jeg har fundet en TikTok-doktor. Okay, det tror jeg sgu ikke på. Nej, de kan godt nogle gange. Nej, det tror jeg ikke på. Han mener, at hvis man ikke slår en prut, altså holder den for længe, så ånder du den ud. Det tror jeg faktisk er rigtigt. Ej, jeg synes, det kvinder gør? Jeg synes, det lyder mærkeligt. Nej, det tror jeg. Der var kvinder altså dårlig ånd, eller det tror jeg faktisk er rigtigt, fordi det var lidt tavligt sagt, Andreas, men det var ret griner. Ja, sindssygt, jeg havde på kvinder, du lige laver det, Andreas. Nej. Sindssygt, det er bare sådan, alle kvinder lugter lort ud af munden. Og vi bliver bare cancelet på fuld skrue her nu. Det var godt, Andreas. Tak. Hvis du sidder og søger et job som gartner, så er der muligvis en plads her. Ej, jeg synes bare, kvinder Ved du hvad jeg vil sige? Jeg elsker kvinder. Må jeg afslutte med noget der i forhold til prut? Nej, ja, det synes jeg også. Og jeg elsker kvinder, der ikke prutter. Og det er jo det, der er faktisk sådan lidt dobbeltmoralsk, fordi så synes jeg, at tit har jeg... Altså, ej, de må godt prutte, bare ikke foran mig. Nej, ja, præcis. Sådan er det. Og der har jeg været sådan, jeg må sgu gerne prutte, men lad lige være med at prutte, det er sgu lidt ulækkert. Ja, men det er også dobbeltmoralsk af helvede. Ja, det er det, og ved du hvad, jeg tror, jeg skal øve mig i, og det tror jeg vil udvikle ved mig selv, eller hvad hedder sådan arbejde med. Ja. Jeg skal have et normalt, sundt forhold til det, men også en menneskelig distance. Nej, hvor er jeg god i dag. Sådan der, det kører flot. Men må jeg lige afslutte meget hurtigt? Prutten, fordi vi er snart ved at være i mål. Jeg har været sindssygt grænseoverskridende med sådan noget, og det er fordi ude på arbejdet, der var der fandme nogle gange nogen, der bliver sure på mig, fordi jeg skrubskider, man. Det gør jeg, når jeg er inde i centralen. Jeg kan jo ikke gå og slå prutter, når jeg arbejder på hospital. Jeg kan jo ikke bare gå og skrubskide, når jeg er inde på afdelingen. Nej, det virker. De gamle gør det, og det skal de have lov til. Ja. Jeg gør det ikke. Men det, der sker, er, at jeg sidder nede i... Jeg bøvser til gengæld. Gør du det? Ja, det skal man også lade være med på hospitalet. Men det ved du, det kunne du ikke finde på. Jeg sidder nede, og der er lidt morgenstemme. Vi har fået lidt god... Vi spiser altid lidt lækkert om fredagen. Jeg elsker drengene derude. Okay. Anyways, så er der en, der sidder med en nåsmad. Jeg tror, folk er lidt færdige. Jeg slår en skid. Mens folk spiser, man. Ja, der er en, der siger... Der er en, der griner lidt, du ved, og... Ja, jamen, jeg har ikke opdaget, at han sidder med den her ostemad. Det vil jeg gerne lige sige. Og ostemad også. Ja, jamen, det er dejligt. En oster om fredagen, det kan noget. Anyways, det jeg så gør lige inden jeg forlader og skal ud og lave dagens første opgaver, så brager jeg bare igennem igen. Og det er så lige sådan ved siden, jeg står ved siden af ham. Du prutter simpelthen ind i hovedet? Nærmest. Og han sidder og spiser.
Og der tændte jeg bare, der holdt jeg et kanonslag i hånden der. Har I nogensinde set... Han hamrede hånden gennem bordet og siger, så stopper der kraftet med. Det er heller ikke i orden. Har I nogensinde set sådan et fartcam? En hvad for en? Et fartcam. Et protecam. Altså sådan et infrarødt... Så det er varme et eller andet. Ja. Ja. Nej, hvor ulækkert. Har I nogensinde set det? Nej. Det er nok noget af det klammeste i hele verden. Altså, hvis man går ind og søger på fartcam, så kan man rent faktisk se sådan et infrarødt billede af en person, der slår en skid, hvor meget gas, der kommer ud af rumpetten her. Det kan man se. Det vil jeg lige opfordre både seere, lytter og jer to til. Okay. Er vi færdige? Ja, vi har. Vi skal bare lige... Skal vi have... Er det, fordi vi skal finde en... Jeg har en afrunding, jeg gerne lige vil komme med. Okay, undskyld. Til faktisk både seere og til jer to også. Jeg tænker, at vi ses jo igen. Ja, vi gør. Hernede hos CPH Content Creators. Prøv lige at mærke til, hvor fedt det er, at jeg siger det på den måde. CPH Content Creators? Det er altså bare hernede, hvor magien den sker. Er det her i juni måned, der er introtilbud, Andreas? Ja. Og det er, hvad er det, 1000 kroner, så kan man komme ned og simpelthen få skudt sin egen podcast? Med video og det hele. Ej, hvor er det bare fedt, mand. Prøv at høre her. Vi skal bare lige have en lille afrunding på det her, vores situation der med at bo alene, og det her med, når man egentlig er nede, også som mand. Jeg har skrevet sådan her, at en gode ved at bo alene, det er, at man er herre over sit eget humør. Det er, at man går ikke og bliver påvirket af andre. Det vil sige, du bestemmer selv, hvordan din dag den skal være. Det bestemmer du helt fra morgenstunden af. Du er herre over dit eget humør. Så kan det godt være, at der er noget, der bidrager mindre godt til den. Men det er op til dig selv ligesom at finde det positive. Jeg har givet dig den, Alves, og nu hænger jeg dig fandme ud her i podcasten i dag. Ja, tak. Fordi jeg hørte på et tidspunkt, jeg blev introduceret på et tidspunkt for det, der hedder en 21-dages challenge. Og den her 21-dages challenge, det er fordi, at det tager efter sigende hjernen 21 dage at tilknytte sig en ny vane, tilvende sig en ny vane. Den her 21-dages challenge, der tager man og gør sådan, så at man skriver, hvis vi skal være positive, hvis vi skal ændre vores sind til at være positive, jeg har kørt den, så skal vi tage om aftenen, når vi går i seng, så skriver vi lige 3 positive ting ved dagen. Hvad har været positivt? Ikke engang ved dagen, men bare generelt i livet. Vi finder 3 positive ting. Det, der er vigtigt over de her 21 dage, det er, at man gør det hver eneste dag. Okay. Og det er, at man skriver det ned. Og det er, at man tjekker op på, at man ikke skriver det samme. Man skal finde noget forskelligt hver evig eneste dag. Så den challenge vil jeg gerne køre jer på her nu. I kan tage den, hvis I har lyst. Ja. Du kunne godt have brug for den. Du skal, siger du. Det ligger der i det, og det er fair nok. Jeg skal gøre det. Jeg siger ikke, du skal. Jeg det synes jeg okay. Du giver mig lidt lektier for. Men i hvert fald, godt jeg vil lige sige, det er faktisk en professor på, jeg mener, det er Oxford University. Fint. Som er kommet frem til det her. Og det er simpelthen fordi, at vi går ind kognitivt og ændrer vores frekvens. Ja. Så hvis man sidder, og man har det lidt stramt, man har det lidt hårdt, så kan man jo køre med på den her 21-dages challenge. Ja. Har du mod på det? Jamen, jeg gør det. Jeg vil sgu gerne prøve. Jeg starter fra i dag af. Fordi nu har du for længe udskudt den. Ja. Starter fra i dag. Andreas, hvad siger du? Er det noget for dig? Ja, det kan vi da godt gøre. Ja? Og jeg kommer til at tjekke op på jer, fordi vi skal jo ind igen. Man behøver jo ikke sige det, vel? Eller, nej. Vi rager ikke nogen, hvad I skriver. Okay, fint nok. Det er op til jer selv. Det, der er fedt, det er, da jeg kørte den, så lige pludselig, man tager jo til at starte med, så tager man de der lavt hængende frugter, hvor man ligesom, du ved, så kan det være dig med, det er dine børn, og det er dit liv, og det er alle mulige forskellige ting. Lige pludselig, så finder man ud af... man at søge ud, jo. Lige præcis. Ja. Så... hvor store, hvor små ting skal det være? Altså, kan det være... Helt op til jeg fik taget opvasken i dag. Yes! Ja. Og det er jo det, der er fedt, fordi det er der, hvor det er, at man begynder at ændre sin frekvens. Ja. Det er, når man begynder at tage og så sige... Sæt pris på de små ting. Godt, jeg har en opvaskemaskine. Jeg er taknemmelig. Sådan skal man starte den. Jeg er taknemmelig for at have en opvaskemaskine. Jeg er taknemmelig for at have rene underbukser. Jeg er taknemmelig for Tæppeli. Jeg er taknemmelig for Tæppeli. Tæppeli. Jeg er i hvert fald taknemmelig for dit selskab og dit selskab, Andreas. Ja. Og jeg er taknemmelig for, at vi sidder i haven og har en udsigt, der er så dejlig, fantastisk. Og husk, hvis du sidder derude og gennemgår det, som Maja Blok gør, så kom igennem faserne, hold hovedet op. Det skal nok blive sommer. Det skal nok blive sommer. Ikke? Også selvom man er alene hjemme. Der kommer altid solskin efter regnvejr. Hvor er det godt. Ja, ikke? Det gør der. Solen skinner også altid bag skyerne. Undskyld, jeg lige går ind over den, men det var bare lige, jeg synes, at... Den fik jeg, må jeg fortælle lige hurtigt, og det ved jeg godt, vi afslutter. Ja.
jeg havde engang, jeg var slået op med en ekskæreste, dybt ulykkelig. Ikke? Ja. Jeg var nok i tudefasen. Beklager. Det skal man igennem. Og så stod jeg ned, og det er så pinligt, så stod jeg ned for at var nede at handle. Og så var der en kunde foran mig, som sagde, hey, vil du ikke lige foran? Du ved, for jeg havde bare lige få varer. Ja. Og så begyndte jeg bare at græde. Var du glad for det? Nej, jeg blev bare sådan, det var bare noget sødt, der skete på en lortedag-agtigt. Hvor er det rart? Og så siger hun hende der, hold da op, du ved, et eller andet. Og jeg prøver selvfølgelig at skjule det, som man jo gør. Og så siger hun nemlig den der med, der er altid sol bag skyerne. Eller sådan hvor dejligt, hvor var hun sød, mand. Ja, hun var så sød. Hvis hun sidder derude, DM mig. Ved I hvad? Prøv at høre her. Det kan også være, det programmet skal hedde. Solen skinner altid bag skyerne. Ja, det er det. Ikke? Det finder vi ud af undervejs. Ja, men vi kan jo altid skifte på et senere tidspunkt, men nu kører jeg over hækken. Hvis, og så frem, at du ikke har gjort det endnu, hvis du har lyttet med så langt, så vil jeg gerne lige anbefale, vi vil gerne anbefale, at du går ind og lige liker videoen her. Lige følger med på Spotify-kanalen herinde, eller på YouTube-kanalen. Ja. Skriv gerne, hvad du synes om programmet. Skriv også gerne, altså ros, skriv det. Ja. Vi er klar til at tage imod det, og vi er klar til at rykke på det. Tusind tak til lytteren. Tak for i dag. Tak til jer. Tak til Andreas for endnu en gang at være sublim og fantastisk i haven. Tak fordi jeg må være med. Altid. Vi ses over hækken næste gang. Det gør vi. Tak for i dag. Tak for i dag.